velkommen til den her video. I dag skal vi snakke om filter BR, fordi gavekortene de virker ikke mere, og klistermærkerne de virker heller ikke mere, fordi man kan ikke få dem i butikkerne. Og jeg synes det er ikke særlig sjovt, fordi det er ikke særlig sjovt for alle de børn, som der har fået de der klistermærker. Det synes jeg ikke er særlig hyggeligt, fordi at så er der ikke noget her Toys R Us eller Fedt & Fair. Så det synes jeg ikke er særlig sjovt, fordi det er ærgerligt.